Mit navn er Bent Christensen. Jeg er rejseleder hos Rigsrejser. Vi er i øjeblikket på flodkrydstogt på Donau. Vi sejler med skibet bag mig, men prøver at komme med ombord og se, hvordan sådan lidt er indrettet. Det første, man ser, når man kommer ind på skibet, det er hallen og receptionen. Der er også en lille souvenirbutik. Skibet har 60 kahytter, hvoraf de 4 det er suiter. Det er også her i midtskibs, vi finder loungen og baren. Vi bruger også stedet her til informationsmøder, og flere gange om ugen er der også musik og dans. Her nederst på skibet, der finder vi restauranten. Her indtager vi vores måltider, morgen, middag og aften. Middag og aften serveres der altid 3-4 retter. Her øverst oppe, der finder vi skibets soldæk. Her kan man sidde og slappe af og se naturen glide forbi. Så Rigsrejser byder jer velkommen ombord på skibet Carmen.